er en dræber. En iskold dræber. Måske har du bare glemt, at du har dræbt. Men så lad mig genopfriske din hukommelse. Der var dengang i sommerhuset, du brugte formiddagen og det meste af eftermiddagen på at slå en hel svampefamilie ihjel. Algerne på taget slagtede du også. Så betød det mindre, at køkkenhaven næsten røg med i købet. Eller dengang på telttur i Sverige, hvor du var ved at blive vanvittig og pludselig bare tabte sutten fuldstændig. Du gik helt amok. Du sprøjtede myggespray til højre og venstre. Det er hårdt at høre. Jeg ved det. Men jeg bliver også nødt til at nævne dine løbesko. Et par rigtige dræbersko. Antibakteriel står der på dem. Stakkels bakterier. De fik aldrig en chance, vel? Har du det helt dårligt nu over alt det, du har dræbt? Det skal du ikke have. For du må godt. Nemlig, du har license to kill. Du må gerne tage livet af rød og svamp, når du træbeskytter. Du må gerne bruge myggebalsam for at slippe af med de forbandede myggen. Men ligesom James Bond skal du ikke bare skyde til højre og venstre. Du skal dræbe med omtanke. Og husk, at midler, der kan slå myg, alger, rotter, mus eller bakterier ihjel, heller ikke er sunde for dig. Derfor læser en god dræber altid brugsanvisningen først. Dræb med omtanke. Du kan læse mere om korrekt brug af midler, der dræber på